Hej YouTube. Ja, mit navn er Simon. Jeg vil starte en ny YouTube-kanal, og jeg håber, I vil nyde den. Der vil komme et par gameplays med Ghost Recon Online, Minecraft, Technic, Launcher, for eksempel Take It. Ja, alle mulige ting. Så vil der sikkert også komme alle mulige andre spil. Som, ja, lad mig se, Roblox, Endplay. Yeah, Splinter Cell, Ghost Recon Avenger Warfighter, House og mega Rainbow Six Vegas. Og jeg tror lige sådan der. Men det var bare det, jeg ville sige, så ja. Hej. Håber I vil se mine videoer og nyde dem. Ses. Booyah.